Hej, mit navn er Anders Barslund, jeg er arkitekt, og her kommer der en kort gennemgang af hele byggeprocessen fra det første møde med arkitekten til, at I kan flytte ind. Det er vigtigt at vide noget om byggeprocessen, så man undgår så mange overraskelser som overhovedet muligt. Derfor er det vigtigt at vide, hvad kommer der til at ske i de forskellige faser, og hvad kommer der til at ske, især når du sidder med sammen med arkitekten, men også når du er i fuld gang med byggeriet. Så lad os springe en tur over på tegnebordet og tegne et hurtigt lille diagram. Nå, prøv at se her. Det første, jeg bliver mødt med, når jeg kommer ud til det første møde, det er selvfølgelig, hvordan er den her proces her, hvad kommer der i virkeligheden til at foregå. Og der sidder vi jo her til det første møde. Og vi skal herfra hele vejen igennem og over til, at I selvfølgelig kan komme til at flytte ind. En flytning her. Sådan. Der er tre faser, vi skal igennem. Den første fase, det handler om planlægning. Den anden fase, den handler om tilbudsindhentning. Og den sidste fase handler selvfølgelig om byggeri. Så vi lige giver dem nogle farver, så vi kan se dem, når der begynder at komme en masse andre streger på her. I planlægningsfasen, der starter vi med et skitseforslag. Jeg kalder dem sensationer, men lad os nu bare lige sige skitser her. Dernæst så kommer vi til et disponeringsforslag. Og det gør vi, fordi at skitserne, det er nogle håndtegnede streger, hvor der kan være 60 eller 70 eller 80 cm imellem tingene. Det er selvfølgelig lidt løst, og derfor så hjælper det os rigtig meget at komme over i selve disponeringsfasen. Og få sat mål på, vi kan begynde at snakke om kvadratmeter og om arealer, er der nu plads til det, som vi gerne vil lave, osv. osv. Det foregår i selve disponeringssessionen. Når den egentlig er færdig, jamen så skal vi lige have en bid, fordi i nogle projekter, der skal der søges byggetilladelse, og derfor så skal vi have puttet lidt mere på tegningerne fra disponeringssessionen. Sådan så myndighederne, de kan sidde og se, hvad det egentlig er, vi vil, og at de kan kontrollere, at vi overholder byggeloven. Så her der er der lige et myndighedssæt, sådan, et myndighedssæt, som vi skal lave, og det kan vi så uploade og søge om en byggetilladelse på. Mens at kommunen er i gang med at behandle det her, det tager dem noget tid. Lad os sige, at det kører nok herhen til. Så kan vi godt gå i gang med at lave det egentlige materiale, som skal bruges til at bygge efter, og som skal bruges til at hente tilbud ind på. Det hedder projektering. Man kalder det også for hovedprojektet. Sådan der. Der mangler lige et ben. Sådan. I hovedprojektet, jamen, der er vi inde og tegne virkelig kniv- og gaffeltegninger. Her er vi inde og kigge på, hvordan løser vi den her detalje, hvordan ser det ud med fundamentet, de arkitektoniske drømme, vi ligesom havde det her, at de skal tegnes, sådan, så de også kan bygges. Først og fremmest, så skal de selvfølgelig bruges til, at der er nogen, der kan finde ud af at give tilbud ud på det, og kan regne en pris på det. Og nu vi snakker om pris, vi har selvfølgelig lige indskudt, lige præcis her, før vi går til at bruge penge inde ved myndighederne, jamen der har vi faktisk indskudt sådan en økonomisession. Det er meget rart lige at vide. Vi har også nogle idéer om hernede. Der har vi også sådan, vi laver sådan et groft overslag. Det vil sige, her der taler vi om priser, hvor vi springer med 10.000 per gang, og når vi kommer herover i selve økonomistationen,
Ja, så har vi en mand til at sidde og regne på det, og han bruger hele dispositionsforslaget til faktisk at danse overblik over projektet og sidde med nogle store Excel-ark og regne ud, hvad kommer det her egentlig til at koste. Det er rigtig rart at vide, når vi kommer herop til og skal have tilbud ind, at vi i det mindste har en eller anden baseline, og vi har en forestilling om, hvad det er, vi lander på, så vi ikke bliver overrasket, når nu at de forskellige hovedentreprenører, de kommer med prisen. I selve tilbudsfasen, jamen der skal vi lige først have en projektgennemgang. Det skal vi, fordi at hvis vi inviterer tre forskellige hovedentreprenører med deres underentreprenører, altså murer og elektrikere og alle dem der, jamen så vil de gerne ud og se på projektet, og de vil i øvrigt rigtig gerne have mulighed for at stille en masse spørgsmål. Dem har vi tre af. Det tager lige et par dage at komme igennem. Når de så kommer hjem, så skal de have svaret en masse spørgsmål. Det kan være, at de kommer med nogle flere. Og så går derefter så går de i gang med at regne, og det skal de bruge en cirka 4 uger på. Så afleverer de deres tilbud, og der har vi jo forsøgt på at lave dem så gennemsigtige som overhovedet muligt. Det er ikke sikkert, at de er fuldstændig sammenlignelige, så der kan også være lidt med, at vi skal lidt frem og bokse lidt frem og tilbage her. Det er derfor, jeg har sat det her felt af her, til lige at finde ud af, hvad er det i virkeligheden, det koster, og hvem har givet tilbud på hvad. Og når vi så er kommet dertil, jamen, så har I muligheden for at vælge, hvem det så skal være. Det kan jo være den, I er mest tryg ved. Det kan være forhåbentlig også sammenfaldende med den, der er billigst. Når I så har valgt hovedentreprenøren, så går der lige et øjeblik. Vi skal have en opstart. Nu er vi inde i byggefasen. Og efter selve opstarten, hvor vi igen går hele projektet igennem og sikrer os, at alle nu ved, hvad det er, de skal tage fat i, og man får på planlagt byggepladsen osv. osv., jamen så går selve byggeriet i gang. Og der har vi tilsyn på løbende derhenad. En imellem, så bliver tilsynet lidt større, fordi så er der behov for at hive på arkitekten. Det kan være, at der er nogle designspørgsmål. Og ellers så kører den fasen stille og roligt derudad, indtil vi kommer til en afleveringsforretning. Og den sætter jeg altså her lige lidt før indflytning, fordi en afleveringsforretning. Afleveringsforretning kalder vi det her. Det er der, hvor vi gennemgår hele byggeriet og kontrollerer, om alt nu er i orden, og om det er blevet udført, sådan som det skal være udført. Selvfølgelig har vi styr på det undervejs, men til sidst, der vil vi godt lige kontrollere, at den sidste kvalitet, som er den, som I skal flytte ind i, den nu er også er sådan, som vi egentlig havde forestillet os, at den skulle være. Og der kan være nogle fejl, og der kan være nogle mangler på det her tidspunkt her. Og så får de lige et øjeblik til at udbedre det. Når de er færdige med det, så kan I flytte ind. Sådan en proces, så kan man sige, hvor lang tid tager sådan noget her? Jamen, hvis vi lige streger ned her. Sådan der. Det var de tre hovedfaser, der ligger her. 1, 2, 3. Så kan man sige, den her, hvis den her den tager 100, så tager den her også 100. Og så ligger den her inde midt imellem, den tager sådan cirka en halvanden måneds tid. Så hvis det her nu er et 8 måneders projekt, jamen så kan det tage helt op til 8 måneder at planlægge. Nogle gange kan vi godt være lidt hurtigere, men jo større, jo mere byggeri der skal laves, jo mere skal der også planlægges. Det var lige et hurtigt diagram over processen fra første møde og indtil I kan flytte ind. Hvis I har spørgsmål, er I meget velkommen til at skrive i kommentarerne. Følg med på kanalen, abonner, tryk på den lille klokke, så I får besked om, hvornår der kommer nye videoer frem. Hvis I har brug for mere forklaring af de forskellige sessioner i løbet af planlægningsfasen især, så giv mig en mail, så returnerer jeg med en PDF, der nøje beskriver, hvad det egentlig er, der sker i løbet af processen. Send en mail til mig på anders@andersbarslund.com. Vi ses i næste video.